Velkommen til den første udgave af Sønderjylland Special fra Øms Hjørne. Og jeg hedder jo Thomas M., og jeg sidder nu her sammen med forsætteren fra Vinde Hue, der hedder Niels. Og Niels, hvad og hvem er Vinde Hue? Jamen, Vinde Hue, det er jo mig. Og jeg kan godt lide at skrive musik, og så udgiver jeg musik som Vinde Hue. Det er sådan set det der. Det er meget simpelt. Hvordan fandt I på at lave musik? Det har altid været en af mine helt store drømme at skulle lave musik, og jeg er noget, jeg har bekymret mig om og drømt om, lige siden jeg var helt lille, så det er egentlig noget, jeg har gået arbejdet målrettet på og ja, nå til, at jeg kunne udgive plader og ja, leve af at spille musik. Så det kan du godt? Ja, det kan jeg godt. Nu skal du så prøve at optræde for handicappet i dag. Hvordan bliver det? Jamen, det bliver spændende. Det har jeg ikke prøvet før. Men jeg går ud fra, at det bliver meget eller det samme, som det plejer. Det ved jeg faktisk ikke. Du glæder dig. Hvad er jeres erfaring? Det er god. Ja, jamen, jeg tror også, det bliver godt. Og vi har været med os, og vi har lige fået god mad, og der er god stemning. Så jeg tror, det bliver rigtig godt. Hvad kan publikum forvente? Jamen, de kan forvente et sæt. Jeg jo i mine tidligere koncerter, de har jo været meget dansable, og hvor det ligesom har været disco, der har været i højsædet, hvor at min nye plade, den er lidt mere stille og rolig, så det kommer til at svinge sådan lidt mere op og ned, og der er nogle stille numre, og så er der nogle mere, ja, dansable numre. Vi spiller også nogle af de gamle. Så på den måde, så bliver det, ja, det bliver lidt svingende. Jeres sidste plade har I lavet sammen med Tiger. Hvorfor det? Jamen, det har vi lavet på grund af mange ting. Altså dels fordi, at det er svært at udgive musik fysisk den dag i dag, fordi at der er ikke rigtigt, fordi markedet er så lille, ikke? Så tilbød Tiger, at ja, en forretningsmodel, som satsede rigtig stærkt på den fysiske udgave af mit album, og det takkede jeg ja til. Og så tror og håber jeg på, at det kommer bredere ud sådan, ikke? Nu har jeg siddet og brugt så meget tid på den CD, og lagt så meget kærlighed i det, at jeg vil gerne vise det til så mange mennesker som muligt, og det var en god mulighed for det. Hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Jamen, jeg har en fritid, og den bruger jeg jo bare sammen med, ligesom alle andre sammen med der, mine venner, og jeg bor på Nørrebro, og jeg er så heldig, at to af mine venner, de er min nabo, og jeg bor sammen med min kæreste, og nedenunder, der bor min lillebror, og så jeg behøver ikke engang gå ud af døren. Jeg må bare gå ind og banke på, så er der underholdning. Så det er bare smadret dejligt. Men altså, min musik er jo også min helt store hobby, og jeg bruger rigtig stort set al min tid på musik. Om det så er at sidde på YouTube og sidde og finde en ny sang, som jeg godt kan lide, eller det er forberedt et DJ-sæt, eller øver mig på at spille guitar, eller skriver en sang, eller bare nyder at gå rundt og høre en plade derhjemme. Så ja, jeg bruger rigtig meget tid på musik. Og her det sidste, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad vil du så ønske dig? Det har jeg aldrig tænkt over. Men jeg ville jo rigtig gerne på et tidspunkt tage til USA og spille. Det kunne jeg godt tænke mig. Det vil være en drøm, der gik i opfyldelse. Jeg har i hvert fald fået et stort ønske opfyldt ved at få lov at møde dig i dag, så tusind tak for det. Det er godt.